Cassidy. Du er lidt til lus. Vi har Natasha, som skriver: Hej Katrine, hvorfor bruger du så meget tid på at træne dig selv, når du allerede rider så mange heste hver dag? Kan du virkelig mærke en forskel? Jeg kan virkelig mærke en forskel. Det er ikke altid, jeg har trænet så meget, men jeg er begyndt på det i sæsonen op til OL, og jeg kan mærke en kæmpe forskel. Altså sådan helt overskuddet, når jeg rider, er bare blevet meget større. Typisk for mange ryttere er jo også, at man får ondt i ryg og altså får nogle ret typiske skader, og den eneste måde, jeg kan forebygge det på, det er at træne min krop, så jeg kan stå imod nogle flere år forhåbentlig. Sådan noget som sådan rigtig god kondition, synes jeg også er svært at gøre godt nok bare på hestene. Jeg får i hvert fald ikke pulsen lige så højt op, som hvis jeg hjerner det ud af på løbebånd, eller går rigtig hårdt på trappemaskinen eller lignende. Og styrketræning er også noget helt andet. Jeg bruger rigtig meget tid på styrketræning, og jeg synes, det hjælper mig sindssygt meget til at holde overskud, fordi jeg har muskulaturen, jeg har konditionen til at holde mig skarp hele vejen under for eksempel et Grand Prix-program eller et mindre program. Så jeg synes, det gør en kæmpe stor forskel, og det har i hvert fald gjort for mig. Så skriver Mika: hvordan får du din ridning og dit privatliv passet sammen? Det kan godt være, at jeg ikke er den rigtige til at spørge om det. Det er jo ret meget en gråzone og en glidende overgang. Det er jo sådan, altså, hvis man skal være rytter på det her plan, så er det ikke bare et arbejde, så er det en livsstil og en livspassion, og man skal både kunne tage det sure med det søde. Har du et tip til, hvordan man kommer over sin ridefrygt? Jeg er svært ved at stole på min hest, hvilket gør, at jeg holder for meget fast i den og kigger ned på den konstant. Altså jeg kan om nogen forstå det der med at være angst, hvis man har haft en eller anden vild unghest eller sådan noget. For jeg har også været kylet af for nogle år siden, og siden det har jeg også haft det sådan ret stramt med at ride på sådan rigtig unge og rå heste. Så jeg tror, det handler rigtig meget om at få skabt noget tillid igen, og det kan man jo typisk gøre enten fra jorden ved at, ligesom at lære sin hest bedre at kende fra jorden, men også måske få hjælp af nogle andre til at ride hesten i en vis periode, indtil ligesom man ved, at den er sikker. For så kan man også meget bedre selv føle sig sikker, når man så stiger i sadlen. Og det tager altså noget tid. Man må tage det stille og roligt og prøve at genvinde tilliden til hesten igen og til projektet. Madeline Elise skriver: hvad synes du om dine aktive fansider? Jeg synes, det er så fedt. Altså, jeg elsker de der aktive fansider. Jeg synes, det er helt vildt fedt at se, at nogen overhovedet vil følge med. I starten var jeg sådan, nej, hvor vildt, okay, der er nogen, der har lavet en fanside om os, kan jeg sige. Men det er helt vildt sjovt, at der er nogle piger og drenge derude, der kunne tænke sig at følge med, hvad vi laver, og har tid og har lyst til at lave de her sider. Så det er jeg rigtig glad og taknemmelig for. Hvad er det bedste ved at have fansider? Det er nok at se sådan de videoer, der bliver lavet og sådan noget. De er sindssygt gode til at redigere, mange af piger og drenge, der sidder derude. Så de her redigerede videoer, og så bare det her, i virkeligheden nok det allerbedste er bare sådan opbakningen. Altså, jeg ved, at der er nogen, der følger med og synes, at vi er rigtig søde og fantastiske. Så skriver Helena: hej Katrine, kender du nogle gode benøvelser, man kan lave, så man kan få lidt flere benmuskler til ridningen? Ja, der er sindssygt mange. Jeg bruger sindssygt meget både squat og walking lunges og benpres i nogle maskiner, men det kan godt være, at det er den anden Katrine, vi skal have fat i der, eller nogle af vores fysiske aftener. Det er jo rigtig svært at sige lige igen, når vi bare lige sidder her. Man skal gerne se personen, man står med. Men vi skal nok have fat i Katrine for at have de helt specifikke, rigtige øvelser på, så jeg kan få sagt et eller andet brøvl omkring det. Så skriver Anne: hej Katrine, du er et kæmpe forbillede for mig, da jeg ser meget af din ridning, når du lægger det op, og den måde, du gør tingene på. Synes, det er mega fedt, at du vil lære fra dig til os andre. Fedt. Jeg har et spørgsmål. Hvad er det for en lille ting, som sidder på hestenes bagpart, og hvad giver den af hjælp? Den lille ting, som jeg har siddende op på bagparten på nogle af hestene på nogle af de nyeste billeder her, det er noget, der hedder en iron sensor. Og det er sådan en lille trainingstracker, som er sådan en lille device, som hjælper med at se, hvor meget har jeg galopperet i dag, hvor meget har jeg trædet i dag, hvor meget har jeg reddet højre og venstre volte. Det er egentlig en ret ny, lille, fin ting, men det er sådan lidt til mig selv. Det er sådan noget nørderi, som kan hjælpe med at give et indblik i min egen træning. Nogle gange kan det godt være svært, når man rider rigtig mange heste om dagen og har reddet nogle af hestene i rigtig lang tid. Og ligesom at være helt sikker på, at man gør tingene ens på begge volter og ligger og arbejder rigtigt. Så det er en træningshjælp til mig selv.